Continue. Continue. No, no, no. Så fortsætter vi op på bymuren, eller den her mur. Så er der besøg igen, oh yes. Oh shit. Så fandme ikke kom herud og lege, det gider jeg kraftedeme ikke. Ja. Så skal vi bare have den ned. Så er den der. Læg sig ned. Men der er sgu da ikke flere af dem her, vel? Nej, det er der ikke. Haps, haps, haps. Vi fortsætter. Vi fortsætter. Stille og roligt. Let's take him. Oh shit. Servants of the enemy, beware! Ah, den der. Du skal kraftedeme ikke kaste magi på mig, du. Læg sig. Styr lige det der, så tager jeg den her. Sådan der. Oh yes. Hvor er det smukt det der. Så var der lige en kiste. Og så fortsætter vi bare videre frem her. Dybere ind i mig, den mørke, mørke fæstning. Og nu for helvede. Og der bliver pil for helvede. Ej, hvor det fucking nederen, mand. Videre. Bare kæmpe jer igennem her. Så sådan en lortemagiker der. Væk med ham. Oh yes. Kommer der bare, jeg er sgu da ligeglad. Jeg kan alt. Kom her, I små fuckers. Sådan der. Var det smukt det der. Så er der lige kister også herovre, det er dejligt. Med lille ure, der var ikke en skid i. For helvede. Hvad med her? Og hvad er det mønter? Jamen, så fortsætter vi bare ind. Vi fortsætter dybere ind i den mørke, mørke borg. Oh yes. Ind mod fjenden. Og så kommer den store fugl igen, sku. Hvad helvede vil han? The wall is clear. Well done. I am free to fly unhindered. But there are others fighting in the city. They may need our help. Selvfølgelig. Vi skal nok. I cannot say, but they move with stealth and they leave a trail of slain enemies in their wake. Så har de vel ikke brug for hjælp. They are likely heading for the citadel just as we are. Then let's push on. Maybe we'll meet up with them. I will shadow your movements from above. In open ground I can strike against our foes. Call on me when the need is great. Selvfølgelig. Selvfølgelig ved jeg det. Det skal jeg nok kalde på dig. Og sige, vi har brug for en pipfugl.
Og det er den der butik der, det har vi ikke brug for lige nu. Look there, it's Eladan and Elro here. Ah, the elf twins can give us a hand. Quickly, we must follow after Eladan and Elro here. They may need our aid. Selvfølgelig skal vi følge efter dem. Oh yeah. Wow. We must find a way past this gate. Jeg stopper kræftet min også deroppe, man. Bullseye. Kæft, jeg er god, mand. Jeg kalder mig ikke Robin Hood for ingenting, jeg. Ah, bliver du ved? Hør, så er den der. Nej, vi skal sgu ikke. Jeg har ikke brug for den nu. Godt, jeg skulle lige have dem her væk fra mig, sådan der. Hvor, sådan der. Hvor! Fuck, jeg er god, mand. Død for helvede. Hvad sker der for de der tosser deroppe, mand? Læg dig dog ned. Hvor mange gange skal jeg skyde pile i det? Alright, så tror vi skal have fat i fuglen. Det var den forkerte. Det har jeg sgu lige prøvet for helvede, ikke? For helvede. Ej. Du holder op. Nå, så løber vi lige herover og kigger imens. Der var en chest. Der var et shield. En kiste og nogle coins. Nå, så vil du godt åbne porten. Det er jo sgu da lidt nederen det der. Når jeg står og kalder på dig, så sker der ikke noget, men lige så snart man går væk for at undersøge kister der, så vælter det bare frem med kæmpefugle. Hvad helvede. Åh, de har sådan en frækkert. Så må vi nok lige have vores lille... Bah, så har jeg ikke flere pile tilbage. Hvor er det fucking fesen, mand. Sker der? I'm trying! Og lige sørge for, at jeg bliver healet her. No shit, Sherlock. Hold af for helvede. Så skal jeg fandme løbe frem her. Åh, den der. Åh, fuck, der er mange pile. Kom nu her. Skal vi lige have styr på det her shit her. Åh, den der. Der var et level. Ej, jeg har ikke flere pile for helvede. Læg så. Få væk for helvede, mand. Kan vi bruge denne her monstro? Nej, kan vi ikke. Jeg kan ikke komme derhen, mand. Gå nu væk. Jeg skal bruge nogle arrows, mand. None left. Ej, mand.
trunde det hele op til jer to lige nu. Jeg kan ikke rigtig gøre noget. Der var nogle arrows der. Så er vi krafthelvede klar, mand. Godt ramt. Har du kræftet med at dø? Det gør de så super. Er der en tilbage her? Yes. Hvad er den der? Dejligt, dejligt, dejligt. Oh yes. Lidt mere penge her. Haps. Hey, Trunte. Skal ikke løbe for hurtigt. Skal jeg jo lige... kun følge med her. Ja, dig her. Kom så her for helvede. Sådan der. Oh yes. Sådan der. Vi fik en krafthelm. What the fuck? Så dø da. Er vi ready to go, bitches? Hvem blev jeg? Og de står også nogle derovre, mand. Godt ramt. Og den der. Hvor er det smukt. Hvor er det dejligt. Har vi flere? Hvad fanden skyder der står en til? Tænker, hvad fanden skyder de på? Bullseye, bitch. Kom, Sha! Kom nu for helvede. Så langsomt, mand. Kræftede med ind og smadrede nogle flere. Hvad skider jeg på? Oh yes. Er I klar? Hvor fanden er de henne? Ej, nah, fuck det. Slay the troll. Huh. Huh. Run away! Ah, kom her. Fucker. Kom nu her for helvede. Ej, goddammit, mand. Au, for helvede. Ej, kom nu her. Lige i røven der, haps. Utroligt. Fuck! Vi er lidt tør for ammo. Så må vi et close combat. Hva? Au, fuck os ikke. Sådan der. Hvor er det dejligt. De skulle fløjte. De skulle frække. Vi kan sgu det pisse der. Og så lige to the brain. Bum. Læg sig. Someone's coming. Hvad fanden er der kommer? Hvad helvede er det? Åh, til de der tvillinger der. Besting a troll in combat. Ja, det er sådan noget, vi kan. It would appear that we are on the same side. Ja, ja, det kan vi godt sige. We could be of assistance to each other. Måske. Men lad os se, hvad vi så kommer ud i af spændende ting her. Nu er vi jo nået lidt videre. Andriel,
Is that you? Well met, my friends. We were told we might find you here. I am truly glad to see you. Good to know. Eridan of the Dunedain and Farin of Erebor. That's a nice name they have. Eridan of Dunedain. The sons of Elrond, half of them. It is a pleasure to make the acquaintance of such skilled and courageous warriors. Check. Check. Three of you then who freed the great evil. Yeah, det var det. Det var os. Yes, Beleram is his name. That was well done. But what brings you to Fornost? I am here by Aragorn's command. Farin and Andriel have volunteered to aid me. But why would Aragorn send you to Fornost? Has he learned of the goblin force gathered here? This is far more than a simple gathering of goblins. Ja, der sker sgu et eller andet på det her slot. Den er helt gal. Det kan jeg godt sige, at den er helt fucked up. That is grim news. But it does not explain why Aragorn would send you here. The Black Riders are in league with a man called Agendower. Ja, de er sgu nogle svin. I begin to understand. Aragorn wishes you to distract Agendower. Selvfølgelig. Yes, that is our mission. But now that we have joined forces, we can do more than distract him. Let us cut the head from this serpent of Sauron. Det lyder som en super plan. Agreed. But first we must find him. Ja, det er jo så lige planens første step. Find ham, inden vi kan cut hovedet af ham. Det er jo sgu meget. Ja, det hedder det sgu da meget. Hvad hedder det? Hvad fanden hedder det? Nej, det er også fuldstændig meget. Fuck det, lad os starte. Oh yes. In awards. Let's go, bitches! Oh shit. We will take care of the machine. Ah, nej, det gør jeg. Den er min. Au. Kom nu ikke for helvede. Oh fuck. Somebody save me. Back on your feet, my friend. We need your help. Many thanks. Let's get back to it. Skal vi op og have den der maskine der, kræftet med at lege med buepil her. Jeg tror de vil... What the f... Du skal kræftet med Mount Turret, mand. Ah, ikke nu. Du skal ikke lege med den der, det er min. Ej, jeg er ikke med armor, mand. Og det er pisse nederen. Kom her. Giv mig en. Kom nu her for helvede. Fucker. Kom nu her. Ha, står vi bare tre mennesker og slår på den samme. Så tager vi lige det her turret her. Fuck ham. Hvordan? Fire! Yes, yes. Oh shit. Det lyder som om der kom nogen her. At the far end of this passage. You best flee or spare your life. Ah nej, vi flygter ikke. Vi bliver her for endnu. Skal jeg nok tage alle sammen her, det er okay. They're coming down the wall.
Men det får de heller ikke lov til. Kom nu her for helvede, dø. Oh shit! Så var der lige pludselig en bag mig, man. What the fuck? Det sker der lige for det. Gå nu væk med det der. Har du ligget og lege med jer der? Det var da utroligt, ved du det? Der er der en der. Kræftet med lærer det. Kom så, så skal vi kræftet med lege. Kom nu her for helvede, dø. Læg sig. Sådan der. For helvede, mand.